Hey YouTube! Okay, vi går på Simon. Og så ser vi bare den anden. Lol, Simon han er en shaman healer. What? Det er han jo ikke. What the Du er fuck? nærmest priest, du er. Nice! Shaman healer. Han er sgu da en warrior. Eller hvad? Okay, vi går på Simon. Ja. Gå på den anden. Jeg ser ham. Vi går bare væk to mig, de gør. Okay, han det spørger ham der. Ej, ja, jeg kom til at trykke på min skynke. Det er sådan meget. Det skal bare mere. Jeg er nødt til lige at bruge den, jeg er nødt til at bruge den. Fint nok. Nu skal jeg vente til jeg kan fire dem igen. Bare kom med hen. Nå, kom med hen. De er bare begge to på cooldowns, ja. Ja. Idioter. Mega. Bare mega onde mod dig og sådan noget. Jeg tager den her. Klar, jeg går på Simon nu. Ja. Wow. Der er allerede en død. Ja, det er Simon. Nej, okay. Jeg vil sige. Hvad? Jeg har lavet kaffe. Glem det til den. Jeg har tændt. Hvad? Sådan. Okay. Vi ses YouTube. Det må godt til.